Altså, planen er jo lidt, at jeg har lavet sådan en plan nede på skolen. Sådan, lige nu er det en 5-årsplan. Næste år der skal jeg starte noget valghold op for 8. klasse. Og så udvikle det for en 2-årig periode. Og så prøve at lave nogle forløb helt ned til de små klasser, så de vender sig til at komme ud og være udenfor. Så der ligger sådan en god plan for, at både for skolens skyld også, at de kan se, at de får noget ud af uddannelsen, at jeg kommer tilbage med et eller andet, der giver dem noget. Men igen, også for børnene vendt hurtigere til at komme ud og være ude i naturen. Ikke? Det der, som man selv oplevede, der man ikke klatre i træer. Hvorfor kan børn ikke lære det? Eller naturlegepladsen derovre, hvis man går over og ser på den, hvor mange steder de faktisk kan falde, så er det jo super fedt. Altså, og det synes jeg er vigtigt at få arbejdet ind allerede fra starten af. Og hvis man kan få det ind i folkeskolen også, så tror jeg også, at man vil opleve noget andet i klasserummet, hvis man får etableret det. Mere ro, og eleverne kender hinanden på en anden måde. Og Bertram, der er stille inde i klassen, er måske ham, der kan klatre højt i træerne og den sejeste ude i skoven. Ikke? Men det oplever man ikke inde i klassen. Han er bare en stille dreng. Så der sker nogle andre ting ude i skoven med børn og unge, som er sundt for alle. Også for lærerne. At de ser børnene i en anden rolle end inden mellem 4 vægge og på en kontorstol. Ikke? Så jeg synes, det er interessant. Og jeg har heldigvis en ledelse, der godt kan se ideen i den plan, jeg har lavet. Ikke? Og bakker mig op. Og som de siger, så må vi bare håbe, der er nok elever til valgholdet. Hvis der kun kommer 2, så bliver det ikke til noget. Vel? Altså, ud fra det 7. klasses interview, jeg havde, der skal der nok komme. Altså, nu har jeg kun kigget det rent af nysgerrighed, og jeg har da set nogle stillinger, også på nogle efterskoler, der leder efter kompetencer inden for adventure, kalder de det så. Kajak, kano, klatring osv. Og der går vi jo ind under, kan man sige, hvor vi så kan have den dimension med, der hedder friluftstraditioner og pædagogiske projekter, ikke? Altså, få det med ind. Så ja, jeg tror, at vi bliver en eftertragtet race inden for overkommelig tid her. Det tror jeg, når først folk finder ud af, hvad er det egentlig uddannelsen giver.